Nikolaj til at flyve igen. Snart inden han er inde. Det er anden gang, han er vægtløs. Det ser ud til at gå fint. Men jeg skal nok fælde på et eller andet tidspunkt. Du er sikkert på et motor, der står, så er det ikke det rigtige. Men indtil videre er ikke meget, der er fint. Ja. Han er højt oppe. Det går ret godt her. Sprætter lidt. Nu kommer det rigtig højt op her. Og det skal lige siges, at Nikolaj der har min selveste ind. Og hans tur er nu færdig. Det gik godt. Vi får snart en kommentar for ham.